vil gerne fortælle jer om tegneappen Xiaomi. Så Xiaomi den går ud på, at man kan optage noget, mens man tegner. For eksempel har jeg lavet en meget kort Xiaomi her. Bare et eksempel, hvor at jeg skriver Xiaomi. Godt nok ikke så pænt skrevet. I toppen her står der så Explore. Det er der, hvor man kan udforske og se alle forklaringerne på, hvordan ting fungerer. Så kan man også søge på, hvis man godt selv vil prøve at finde et svar på noget. Man skal have en, man skal oprette en bruger for at kunne lave Xiaomi's. I kan se min Linea Glint. Så her er så kun den ene Xiaomi, men hvis vi trykker plus her, kan vi lave ny. Så kan vi sige, at jeg godt vil vise, jeg har et billede her af DigiPibis hjemmeside. Så kan vi lige gøre det lidt mindre, hvis vi godt vil det. Den optager ikke lige nu. Så det var det. Så er jeg klar. Så trykker jeg her på optag, og så den i gang. Og så kan jeg vise, hvad jeg vil vise. Så vil jeg måske godt lige pointere, at her er login. Så man kan simpelthen vise alt, hvad man godt har lyst til at vise. Man kan også godt lave det i andre farver. Og man kan vælge alle mulige forskellige her. Så kan man sige clear all drawings only. Så fjerner den det. Man kan selvfølgelig også sige fjern alt. Så vil den gøre det. Man trykker tilbage ved at gøre sådan her. Så fortryder jeg, at jeg har fjernet alt. Og så visker man ud meget nemt. Man trykker bare på viskelæderet op i hjørnet. Og så kan man viske alting ud. Man kan også, hvis man lige vil gøre det lidt pænere, så kan man bruge tekster i stedet for, og så kan jeg skrive login sådan med orange skrift, hvis jeg vil. Så det er måden, man kan lave de forskellige ting. Man kan også godt trykke ny side heroppe i toppen, ved simpelthen bare at trykke tilbage. Så kan man finde de forskellige sider, man har lavet. Så trykker vi bare done herop, og så ser vi save as complete, hvis vi godt vil have den som færdig. Så gemmer vi den. Den kan bare hedde DigiPibi. Og så kan man så vælge, hvad den handler om, og så siger jeg, at den handler om internet. Så kan man se, at det er noget af det, den handler om. Så det var det. Det var det for i dag. Vi ses næste gang ved DigiPibi TV.